God aften og velkommen til Fight Night på DR13. Mit navn er Paul Thomsen, og jeg skal præsentere dagens første deltager i den store kamp. Ja, og den anden deltager i dagens kamp er Guldøret makrel i tomat. Smager godt på franskbrød med ost. Ja, det er også rigtigt. Så skal vi have gang i den store kamp, og vi starter lige så snart musikken begynder. Kan I forstå det? Jeg har en medkommentator med, som jeg skal spørge. Hvem tror du vinder kampen? Ja, min personlige favorit, det er den der makrel i tomat, fordi jeg synes, at den har sådan en flot farve. Og så tror jeg, at den er god. Okay. Det kan godt være, at du har ret. Måske har du ikke. Men vi skal have gang i kampen. Den starter nu. Og en keeper ser trætte begge to. Det er så trætte. Den angriber hårdt og slår. Og keeper som mest har. Keeper skal sige mig. Makrel har vundet. Jeg har vundet kampen over keepers. Jubi!